Optagende. Jeg vil gerne bevise, at A det er det her. Roden af x i anden minus x i første, y2 og y1. Men hvis man har en graf herover af, så kan man se, at der er x-aksen og log y, hvor log y gør, at grafen den stiger som en retvinklet linje. Vi har to koordinatsæt, x og y, det vil sige, at vi også har to punkter på grafen. De her to. Når man for eksempel går hen af x-aksen, så skal man nemlig gange det med fremskrivningsfaktoren, som er a. Og hvis man nu vil gå hen 2 hen af x-aksen, så siger man a2. Og hvis nu det for eksempel var i ende, så er det a i ende. Starte med at beskrive sådan her. Jeg vil nemlig gerne finde ud af, hvor lang afstanden mellem y1 til y2 er. Jeg vil starte med at skrive her. y2 lige med y1 gange fremskrivningsfaktoren. Men jeg skal derimod også finde ud af, hvor meget jeg går hen af x-aksen, og jeg går nemlig minus 2x i anden minus x i første ende af x-aksen. Så derfor flytter jeg den over til her. Det vil sige omskrivningsfaktoren. Derefter så vælger jeg vælger jeg at dividere de her to byer. Sådan her. Og det er stadigvæk a x i anden og x minus x i første. Så derefter vælger jeg at sætte den her rod af x i første, og det samme gør jeg også herover ved a. Jeg kan nok plads. x2, x1. Yes. Og og de giver jo til sammen, så giver det x første roden y2 divideret med y1 med a. Og derfor kan man se, det er jo det samme som der står her, så derfor er a lige med den her graf, der er her. Den her er lige med der. Så ja, det er simpelthen, det er sådan, man gør det. Så